Velkommen til Body Talk Tour Blanca. Body Talk er intuitiv healing, hvor alle kroppens celler, både dine egne og de mikroorganismer, som lever på dig, tages med i betragtning sammen med dine omgivelsers påvirkning af dit mentale og fysiske helbred. Body Talk accelererer kroppens evne til helbredelse og forebyggelse, både fysisk og mentalt. Body Talk er en fantastisk simpel og blid og samtidig kraftfuld og effektiv behandlingsform. Vi hjælper kroppen i balance, så den kan forebygge og helbrede mentale og fysiske tilstande som stress, allergier, hormonelle ubalancer, depressioner og udbrændthed, spiseforstyrrelser, migræne, fibromyalgi, diabetes, angst eller et svagt immunforsvar. Jeg arbejder både med mennesker og dyr.